Tak, Jon. Du slæbte mig rundt på den sidste. Ja, det er hurtigt, eller hvad? Ja, ja. Det er hårde skallergård, så det er ikke over mig. Nej, nej. Men du skal glæde dig til den der. Jeg skal ikke have den. Du kan slutte. Jeg skal have 33. Den er sprøjt, du er hurtigt. Okay. Hvad skal du have? Den er fin. Men du kan næsten ikke blokere bremsen, så du skal passe på, når du dykker. Det er mærkeligt. Du kan ikke, altså den er snart i bremsen. Der sker nærmest ikke noget. Perfekt. Den der behøver du ikke at dreje til venstre. Du gør den selv. Ja, den der også. Jeg er helt ordentlig af armen. Jeg er så meget.